velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Vi har en kamp i dag mod F. Vi har en kamp imod Everton i den engelske FA Cup, hvor vi nu er nået til femte runde. Og vi har spillet tre kampe siden sidst. Vi har spillet mod Reading, en uafgjort 2-2, Sheffield United 2-2, og en sejr over Portsmouth lige her inden den vigtige kamp mod Everton skal starte. Vi er ikke favoritter til kampen, men vi er faktisk heller ikke fuldstændig udraderet i oddsene. Så vi har faktisk en reel chance for at måske slå Everton i den her spændende kamp. Skal sætte et hold. Rob Peck på højre bak. Vi spiller med Luke Jones i målet. Vi har Derek Linehan. Vi spiller med Nikolaj Kristoffersen. Og på venstre bak, Ben Perrington. Ikke spillet så godt på det seneste. Kunne faktisk godt være, at jeg skulle prøve at skifte ham ud med Derek Williams i stedet for. På den centrale midtbane, Tommy Doyle. Vi har Oliver Skip, der kommer tilbage. Han er ikke i form endnu overhovedet, så jeg tror lige, vi sparer ham i den her kamp. Tom Carroll kommer ind i stedet for. Vi har på højre kant Joel Osoto. Den offensive playmaker position. Der spiller vi med Alex Pitchot. Og på venstre kant Tarik Fasu. Og helt op i angrebet, der spiller vi jo selvfølgelig med Poya Baston. Ja. Så det er startopstillingen til dansk kamp. Vi skal se. Vi må jo egentlig godt spille med som flere, spiller med, som er lejet. Vi siger, at vores Skip også kommer med. John Drysdale kommer med. Dog ikke en lejet spiller. Terry Kitt. Og så tager vi også Bazan Salina med. Sådan der. Og det bliver selvfølgelig en vanvittig spændende kamp. Jeg håber at vinde. Jeg kan komme videre. Jeg tror faktisk næste runde, det må være en kvartfinale. Det vil jo være vanvittigt, hvis vi får fat i en kvartfinaleplads. Det vil være det vildeste. Ja. Lad os nu lige få mødt Everton her. Det bliver en yderst interessant kamp. Det gør det. Everton ligger nummer 6 i Premier League lige nu. Så det er jo et af top 6 holdene. Nu kan vi virkelig måne os med en af de større hold og se, hvor ligger vi i forhold til. Jeg tror umiddelbart, at vi har lidt lang vej endnu for at kunne være med deroppe, hvor det er sjovt hos Everton og de andre store hold. Men altså, det er den første reelle test, rigtige test nu, vi kommer ind i. Everton starter med bolden. Se om vi kan få den i robret. Stoppet der. Skud fra Everton. Jamen, jeg kan mærke, at vi bliver maksimalt presset i den her kamp. Jeg tror også, at hvis vi rykker op, så skal vi også lave nogle ændringer af taktikken. Vi skal stille over en lidt mere defensiv udgangspunkt. Eller vi kan fortsætte med den lidt offensive tilgang, vi kører. I hvert fald taktikmæssigt, hvor spilleren står på banen, så er det en meget offensiv i forhold til hvor mange andre hold nok vil gøre. Og det tror jeg kun, det kan blive til vores fordel, at vi angriber fra starten af, og ikke lader os vente. Ja. Jeg håber, at vi får afgjort den første kamp. Jeg er træt af at skulle ud i en kamp mere. Kom nu. Få nogle takler af. Ja. Vi kan altså godt lige forlange lidt mere af spillere. Jeg synes godt nok, at vi sagtens kunne få nogle muligheder i den her kamp. Vi er presset. Vi er rigtig meget presset. Og det blev vi også i anden halvleg.
et mål, et enkelt mål, et enkelt mål, vil jo gøre verden til forskel. Vi er på hjemmebane. Omkampen vil blive på udebane, så det nu, den skal afgøres. Fordi udebane i Everton, det bliver umenneskeligt. Ja, sker ikke så meget nu. Og så bytter vi en pitcher, og så Cherokee 1 ind i stedet for. Tom Carroll ryger, jeg tror vi sætter, og det var Skip ind. Kom så. Everton har bolden. André Gomes, det er også nogle vanvittige gode spillere. Mina. Kom nu Kate, få nu fat i bolden. André Gomes, Pedro. Satan da. Kom nu. Få væk. Ja, vi er med nu. Ja. Der sker ikke så meget nu. Jeg tror, vi prøver at gå op i lidt mere offensiv mentalitet. Vi er nødt til at gå op, vi skal presse lidt mere på. Det er vi nødt til. Vi sætter Johnny Drysdale ind. Prøver noget nyt. Nu ser vi, om det er lidt lykkes. Vi er nødt til at presse maksimalt. Jeg vil ikke gå ind i en ny kamp. Kom nu. Det er måske også lige for meget. Det var det også. Tommy Dyer, ind over med den. Nej. Ej, hvor er det dumt. Jeg skulle ikke bare gå op så offensiv taktik. Nej. Men okay, jeg taber kun 1-0. Men det er 94 minutter. Det er bare irriterende. Hold op, hvor det er irriterende. Nå. Ej, det var mig, der kom til at gå for offensivt. Det skulle jeg ikke have gjort. FA-Cup'en, hvad var det? Det var min årsforventning, det var 5. runde. Ja, det er vel også nøje forventninger her. Men vi er vores... Vi sidder sikkert i Swansea nu. Vi er urørlige, som det ser ud lige nu. Så... Det kunne være værre. Lad os sige det sådan. Ja. Det irriterer mig. Nej, hvor det irriterer mig. Nå, det er der ikke nok af det. Øv. Nå, næste kamp, det bliver så mod Fulham. Helst en kamp, hvor vi gerne vinder, tak. Ej, det er tjævlig. Nå, det er der ikke noget. Fulham, here we come. Så gælder det kampen mod Fulham. Thomas Frank er blevet manager for Fulham. Jeg tror faktisk, han er Middlesbrough. Okay, han er lige kommet til Fulham. Næsten. Okay. Fair nok. Ja. Thomas Frank skal med i ligaen nu. Hans Fulham-hold. Det er jo noget af et skift, han har haft. Han har haft til Brentford, og så til Middlesbrough, og så nu til Fulham. Ja. Så er det danske opgave mod Thomas Frank. Håber selvfølgelig, at vi får en overhånd mod ham. Kom så. Det er en kamp, der skal vinde, drenge. Lad os få den pokal. Endnu en pokal i skæbel. Det er det mest irriterende ved at spille de her engelske
liga, den lavere række der. 34 kampe op på nu. Vi skal op på, hvad er det der? 46 kampe. Så mange 12 kampe, 12 ligakampe nu. Det er altså rigtig, rigtig mange, synes jeg. Kom så, endnu men. Fasu. Bayer Baston. Sådan der. 77 point. Så det er vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt? Fører med 15 point. Det er 5 kampe. Så med 5 kampe igen kan vi blive mestre. Det kunne være fedt. Kom så. Durum. Og Bayer Baston igen. Sådan der, mand. Hvor er det vigtigt. Tak til at få scoret nogle mål efter den der irriterende kamp mod Everton. Bayless og Rosso. Enormen. Tæt på et hat-trick. Sådan der. Har vi nærmere os rigtig, rigtig meget nu. Hvor er det fedt, mand. Vi kan komme i Premier League. Og jeg tror, at næste afsnit, så spiller vi nok nogle af de sidste kampe. Ui, så er der straffe. Er det Baston, der skal tage? Det er det. Og han scorer. Et vaskeægte hat-trick. I en halvleg. Og i hvert, hvad jeg sagde, i det 16., 22. og 33. minut. Det er en perfekt hat-trick. Hold nu op, mand. Ej, hvor er det sindssygt. Carroll, Christoffersen, Kopp, Bayless, prøv at lægge den frem til, ja, det er ikke den, der var deroppe, der var ikke nogen lige umiddelbart. Jack Williams, Fosu fortsætter, og han prøver at skyde. Det er ikke fornuftigt skud. Vi har et gule kort, hvis der her, en i hver række. Det er ikke så tilfreds med. Det kan godt gøre, at det bliver en fejl noget. Men vi fortsætter. Kom så. Ja. Kom så. Vi skal have udskiftninger. Ja, det er nu. Fosu han ryger ud. Terry Kitt kan et ryge ind. Oliver Skip kommer også ind. Kan vi skrive sparede spillere. Derek Williams. Har ikke nogen udskiftninger for. Nej, det er fint. Vi fortsætter. Vi snakker så mange. Kom nu, Buda. Altså en af de positioner, vi skal forbedre, når vi rykker op, det er målmandspositionen. Vi skal ud og have en væsentlig bedre målmand. Det er faktisk vores sværeste punkt, det er målmandspositionen. Stort spiller på hele holdet. Det er målmanden. Så det skal ud af stades. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Salina. 4-0. Baston Salina. Ej, hvor er det fantastisk, mand. Kan vi få brugt nogle af spillerne, ikke får så meget spilletid? Det er godt nok dårligt af Thomas Frank. Det er skidt. Her Frank. Jeg elsker at slå ham. Dejligt. At slå Thomas Frank. Ja, 4-0. Så ser det så ud til, at den ender 4-0. I kampen var vi faktisk ikke domineret. Det er faktisk utroligt. Vi scorede på 4 ud af de 4 skud her på målet. Det er altså ret imponerende. Godt. Kom så, fløjt nu af. Det er fint. Sådan der. Hold nu op, mand. 4-0. Det er så mega godt, mand. Og vi fortsætter vores ubesejrede stream. Der er op på 25 nu, tror jeg. Ja. 25 kampe i træk, uden at tabe den eneste kamp. Det er fantastisk. Og så er der skadet.
Okay, får de en lille bøde på 41.000 for at have fået for mange gule kort? Oh. Det kan vi nok godt overleve. Ja, ja. Fortsat nummer 1. Desværre røg ud af FA Cup'en. Carabao Cup'en er heller ikke med længere i. Så, men vi er på vej mod toppen. Jeg tænker, vi vender tilbage omkring Barnsley, Bolton, Wigan kampene. Ellers kører den bare fuldt ud, og så ser vi de to sidste kampe. Og snakker lidt oprykning. Inden det hedder Premier League. Højst sandsynligt, som det ser ud lige nu. Så er vi rigtig, rigtig godt på vej. Mod at kalde os Premier League klub. Det glæder mig til. Nå, tak for nu, og tak fordi I så med. Om lidt blev Premier League klub. Der kommer så snart en special med det iranske fodboldlandshold. Vi skal til at spille den sidste kamp i kvalden. Jeg ved ikke lige, om det er optaget, eller om vi skal skippe dem, og så fokusere mere på Premier League. Men i hvert fald så siger jeg tak for nu, og tak fordi I så med. Kan have det godt. Hej.